velkommen til den her video. I dag vil jeg vise min squishy-samling. Den første squishy jeg har, den her unicorn. Så har jeg den her bamse, og den er gået i stykker. Og den siger sådan en mærkelig lyd. Og så har jeg den her pandabånd. Ørerne er røget af. Jeg ved ikke, hvor det er. Så har jeg den her ananas, og den er virkelig god. Prøv lige. Og den siger sådan en lyd, og den er mega ærgerlig. Og så har jeg den her kage, som er sindssygt blød. Og det er bare sådan noget flødeskum og 2 jordbær og sådan noget. Det er ikke en kage, det er en pandekage. Det er pandekage, og så har jeg der sådan noget chokolade. Så har jeg den her is, og det har været min storebror, så givet han den til mig, og I kan se, at den har været ødelagt. Det var egentlig bare sådan en isvaffel, men den er sindssygt hård, men stadig sådan god, men den går ret hurtigt ud, så ja. Den siger sådan en lyd. Nu har jeg vist alle købesquishiesne, og så vil jeg egentlig bare til sådan nogle hjemmelavede squishies. Ja. Den første er den her terning, og den er gået i stykker sådan. Ja, men jeg er alt for doven til at ordne den. Ja, så det gør jeg en anden del. Den er lavet af papir, så er jeg egentlig bare tape den fast og tegne sådan lidt på den og putte et pose ind i den. Så har jeg den her terning med det her tag. Den røg lige af, så snoren der. Men der står egentlig bare color, cube, og så her, ja, sådan noget. Ja, jeg ved det ikke rigtigt. Og så tegningen, den ser egentlig bare sådan her ud, og det er ikke en tegning, det er en farvetegning. Ja. Der har jeg bare puttet sådan noget her, og posefyldt ind i. Den er sådan dårlig, og jeg er også for doven til at klare den. Og den næste af de her, nogle, jeg skal nok lige åbne her. Jeg river bare posen i stykker. De er lidt dårlige, bare lidt. Men inde i posen er de sådan slået af. Det er tyggegummi, ja. Så lad os bare komme videre til næste squishy. Så den næste er den her donut. Den er den største donut, jeg har lavet. Ja. Så er den bare sådan noget krømmel og lyserød. Ja. Så har jeg den her watermelon, som er den største. Bare sådan vandmelon, men jeg kalder den for watermelon. Ja. Så har jeg den her regnbue, og den er dårlig. Jeg har lavet den hjemme ved en af mine venner, som hedder Katrine. Men den er sådan lidt god. Ja. Den er Så har jeg den her panda, som er den største af alle pandaer. Jeg har lavet efter en, som i virkeligheden er sådan nogle pandaer, men jeg har den ikke, jeg har bare kigget. Jeg glemte at vise den her Pop-Pop Sheep, som er en købe. Det er min yndlings af alle squishies, jeg har. Så har jeg den her i, som der har været en pind her. Det er derfor, jeg kan se den der svamp. Og ja, den slår jeg ikke. Så har jeg den her lort. Den er dårlig. Man kan se noget svamp den der. Men det er bare sådan en svamp, jeg har tegnet på, og så puttet tag på. Så har jeg den her sure smiley, men ansigtet der er lidt svært at se. Så jeg kan se det der lille øjne og munden her. Men den er egentlig bare rigtig god. Så har jeg den her iBloom Peach, som man godt kan købe. Ja, man kan købe den på Chow Chow eller sådan noget. Ja.
Så har jeg den her juice, som er sindssygt god. Det var en svamp, jeg kunne tage på. Det er min bedste af alle mine svampesquishies. Ja, sådan. Så har jeg den her is, hvis I kan se det. Men der er en lille dims der, så der er sådan noget grønt. Ja, det skulle have været gul, men jeg havde bare ikke en gul tus. Jeg havde kun grøn. Men man kan ikke sådan farve den med farveblyanter. Men så har jeg den her watermelon, som lidt efterligner den her. Jeg har 3 watermeloner. Jeg har sådan en, ligesom den her, og så har jeg sådan en rund en, og så har jeg bare sådan en skive. Ja. Så har jeg den her blomst, ja, og den er virkelig god. Undskyld baggrunden, det er fordi min mor og far de lige er i gang med at lave mad, og så går de rundt og dækker på og sådan noget. Og min lille søster, hun græder også lidt, så ja. Og så sidder Nanna også lidt der i baggrunden. Og Olivia, hun filmer prik. Oh my god, hun har fået nye øreringe. Så har jeg den her emoji. Det gik bare af, det der ansigt, jeg lige havde lavet, men nu blev det bare til en grim kopi her. Og den er virkelig dårlig. Så har jeg det her hjerte. Det er også bare en svamp, men jeg nåede ikke at tage tape på, fordi jeg fik den i går af min bedsemor. Ja. Jeg kalder hende bare for bedse og bedsemor og bedsevarer og bedse. Ja. Så har jeg den her watermelon. Jeg sagde jo, jeg havde 3, men den er faktisk virkelig god og sådan slow icing. Men hvis I ikke kan se det, så prøv lige. Den er så god. Altså, prøv at lave hjemmelavet squishies. De er så sjov at lege med sådan. Så har jeg den her. Men må ikke trykke den for hårdt ind, fordi så gider den ikke gå. Men den er virkelig, virkelig god. Mor. Vi laver ligesom en YouTube-video. Undskyld lige bare. Nej! Ej, det her, det gider jeg ikke til at lave om. Så har jeg den her tape, man kan bare sådan. Og det der tape, det klister ikke særlig meget mere, men det er bare sådan en. Kender I den der lilla frugt, som. Ja, jeg tror, jeg kender den. Men altså, den blev bare meget lille, og den har heller ikke et ansigt. Mærkeligt, den har. Så har jeg den her sløjfe, og her er en sindssygt hård. Jeg har bare sat sådan nogle, jeg har klippet ud og sat den på. Men det er egentlig bare sådan en sløjfe. Og prøv lige at se, når jeg trykker ind på det. Så har jeg den her emoji. Den er inde i indpakningen, og så står der bare sådan en emoji der. Ja. Den er ikke særlig sådan god, men stadig så. Jeg har siddet på den og sådan, men ligesom en pude. William! Undskyld, det er bare lige min storebror. Siger du, hvad laver du? Så har jeg den her pop-up sheep, ligesom det der får derhen. Ja, og den har det her tag med det der får, og så her om bagpå. Stop, William! Det er bare lige min sindssygt irriterende storebror. Han kaster squishies på mig. Så har jeg det her jordbær strawberry. Ja. Så har jeg den her ost, som. Jeg har også min mus squishy, som hører til osten, men jeg ved bare ikke, hvor min mus squishy er, fordi den er så lille. Og så har jeg den her emoji med tungen der ud, og så øjnene og så lukkede øje. Og den er sindssygt god. Den går bare sådan lige så stille ud. Jeg vidste ikke, jeg var så god til at lave papirsquishies. Så har jeg den her macaron, som er lilla. Og den er dårlig og hård. Så har jeg den her, eller det her, den her pære,
Den er også dårlig, fordi der ikke er særlig meget tape på. Så har jeg det her hjerte. Med hjerteøjne og mund. Så har jeg det her brød, som man også kan få i sådan en rigtig squishy. Ja. Det er så dårligt hår. Ja. God. Stop, William, du ødelægger den. Og Nana og Olivia. Så har jeg den her carrot. Ja. Gulerod. Ja. Så har jeg det her træ, som engang har været virkelig god, og sådan, men nu er det bare sådan dårlige hår. Og det var også blød dengang. Så har jeg den her, som hører til denne her. Ja, så nogle købesquishies, de går let i stykker. Så har jeg den her macaroon. En til. Ja, jeg har 2. Og den her, den er sådan lidt mere hård end den anden, og lidt mere rund end den anden. Så mor, sig stille. Så har jeg den her slikkepind, som skal på en blyant. Ja. Det er noget lort. Så har jeg det her blad. Mor, kan I ikke få Dadine til at lade være med det der? Vi lavede lige en YouTube-video i går. Mor, lad være, du må ikke komme med. Så har jeg den her. Eller så kommer du bare med på YouTube, det må du gerne. Så det her blad. Ja, det er dårligt. Så er det her lille pote, som man også rigtig kan få i en squishy, men det er bare sådan en lille pote. Ja, den her. Og det er klædeskab, ja. Det der nede, det er bare sådan noget, der er der. Og det her, det er bare sådan et skab. Ej, det gider den. Det er bare sådan et halsterklæde. Jeg fandt ud af, at det var en squishy for lang tid siden. Oh my god, der ligger vores MGP-sæd. Jeg har 45 squishies. Det var bare alt for den her video. Jeg tror, det var sjovt at følge med. Vi ses i den næste video. I må gerne subscribe, kommentere. Og kender I Base Boys? Jeg elsker Base Boys.